Ny update i Fortnite. Wow, jeg har fået spray. Let's go. Ja, altså ny update. Hvad jeg sådan har læst mig frem til, det er, at der skulle komme en ny bue, man kunne købe af hende der Raven omkring Sweaty. Så med sådan en bue, der så skulle skifte mellem de forskellige variationer af skuddet. Så noget med, at første skud skulle blive en, jeg tror, en flame, sådan en flamebue skud. Så ville det gå til Shockwave, Stink og så Nate, tror jeg. Jeg kan have det fejl. Og så har jeg læst, at Razz skulle have fået en eller anden bue, som, hvordan den fungerer, sådan en mythic våben. Explosive bue, hvordan det fungerer, om det er, når man skal challenge ham, eller man bare skal... Jeg ved faktisk ikke. Det finder vi ud af. Og så skulle der være nogle Neymar quests, kunne jeg forestille mig. Eller hvad? Hvad er det der? Nå, det er det andet der. Okay. Okay. Så man skal... Wait, når der kom fodboldspillere omkring, eller hvad? Ah, okay. Så der er nogle challenges. Og jeg ved ikke, hvor meget man skal gøre på hvad. Man skal klare 5 for... Okay. Så vi skal snakke med en fodboldkarakter. Og jeg vidste faktisk ikke, at der var en bane her. Nu tænker jeg, jeg vidste godt, der var der. Okay. Så får man den der, og så skal man score et mål. Nej, wait, what? Det er først efter. Fordi ja, man har, der har man nu ikke. Ved du hvad? Det er Mike Køn her fra fremtiden, som lige sidder og har kigget på Twitter og forstår, hvad det er, der står. Det er sådan, at de der NPC'er, de har åbenbart nogle quests. Ligesom de andre karakterer, hvor man kan få guld. Og den skal man så klare henholdsvis 3 og 5 af, før at man unlocker den der loading screen og Neymar. Yes. Så en anden ting, jeg skal teste, eller tjekke, det er på nettet. Ja. Okay, så vi har hende her. Det står ikke nu, men det er sådan en bug. Vi har hende her. Så er der I Am Stone Challenge. Jeg ved ikke, hvorfor det bare stritter. Og det gør det måske også normalt. Lidt mere her. Der står, at det skulle komme med en human version af det, men det er ikke i filerne endnu. Men de har stadig ændret på det, og så er de ikke, så det er fikset. Så der er sådan en hemmelig edit-style herinde af hende her, der er sådan noget. Bare lidt, hvis folk var interesseret i det. Ja. Jeg tror ikke, jeg ved andet. Det er godt, at der er noget, der er sket i logbladet også, det ved jeg ikke. Men ellers, så vi finder nok ud af det. Så lad os bare komme i gang. Der er åbenbart en fodbane i Dirty. Det har jeg aldrig tænkt over der. Det har jeg heller ikke været før. Jo, men det tror måske, det er sådan lidt en, altså ikke sådan en fodboldfan på fodboldbanen, men ligesom... Nå, sådan en street-agtig. Ja, nemlig. Hvor var det nu, der var en på det gamle med? Der var en i Risky, tror jeg. Der var sådan... Der var også en i der, hvor, hvad hedder det, containerne var. Ja, det er rigtigt. Ja. Der ved over omkring Lonely og Retail, ja. Eller hvad? Ja. Ja, det er rigtigt. Som faktisk, det område, der mindede lidt om det dernede. Ja, det er ikke engang. Men der skulle vist komme en ny bue? Ja, det læste jeg godt, ja. Der er faktisk kommet 2. Er de kommet? Ja, der er sådan en... Ham der Razz, han har sådan en mythic bue, som jeg gør, om man skal duellere ham, eller hvad man skal. Er det for en mythic bue? Det er en explosive bue, som... Jeg ved ikke, om den skyder hurtigt, eller om den skader mere, eller hvad den gør, men... Jeg ser bare, fordi man garanteret på at kan få den. Det kan være, det. Mm. Og så er der sådan en unstable bue, som man kan købe op omkring... Stabil. Ja, man kan købe op omkring Sweaty, som så skifter mellem de forskellige effekter. Så først kan du skyde med den, så skyder den med en ildpil. Næste gang shockwave, og så stink, og så grenades, tror jeg det er. Så man, og det er i dem, altså det er en bestemt rækkefølge. Det siger de på Twitter, ja. Okay, det er ikke bare sådan, at man skyder ikke bare fordi man tror, det er en shockwave, så rammer man bare sådan en grenade. Nej, det tror jeg ikke. Men er... Huh? Oh my god. Det var trade. Jeg nåede engang at skyde skud efter. Han er under her ved mig. Han firster mig. Han prøver, han er dårlig. Oh, 107 derfra. Okay, ikke flere mats. Flere mats. Nej, jeg har drikket lige jeg har drukket stort gør. Jeg kommer. Nok en. Og vind. Okay. Vind, kønne, vind. Han er hvid. Han er hvid, men han er meget hvid. Nice. Der er en skar til mig her med han, ikke? Jo. I will throw. Fuck you. Godt være, at det lige var, Jeg tror, den her fodbane, den er ny nu, okay? Det er du ret i. Hvad er det, man skulle? Der er noget ny nu? Ja, hvad man skulle snakke med en fodboldkarakter. Har de nakket fodboldkarakteren? Jeg tror, de er nakket, for der er ikke nogen karakter her nu, okay? Den anden er her! Det er Neymar. Nej, det er ikke Neymar. Jo, det er Neymar. Det er sgu da Neymar.
Det var ham, jeg havde givet den meget. Den anden ham er jeg ikke lige styr på. Okay. Efterlader du mig bare her med Maiden. Mhm. Han er cracked igen. Jeg er cracked. Det kan jeg se. Jeg sad sgu lidt stille. Nå, men hvis han firster. Han firster. Det gør han, så firster jeg også. Jeg ved, jeg havde slået værd. Men hvad spiller du nu? Jeg bankede bare min glas ind i eller min flaske ind i glas. Han har ikke rigtig forstået, at det ikke skader særlig meget. Nej, det er der sådan, at jeg lader mig bare bruge nogle pile. Jamen fuck. Ja, det er okay, det. Og jeg havde Razz's Explosive på. Se, nu siger du, at du var meget utilfreds med taggen, ikke? Mm. Jo, jeg var sgu lang afstand der. Hvis jeg ramte ham 200 der, det havde også været voldsomt. Nej, jeg siger bare, at du siger, det var okay det der. Der havde taggen jo skadet lige så meget, fordi den kunne skyde dobbelt så hurtigt. Ah. Hej. Hej. Åbn. Kan du ikke lige åbne det her edit her? Så, du vil gerne. Jeg tror, vi skal have den anden solo der tilbage. Du vinder altid kærester. Jamen lad vi lige være. Han er sikkert meget sød. De har aldrig set noget lignende. Jeg kunne lige se hans hoved igennem den der spræk her. Jeg tror også, der gik noget tid, inden han så dig. Ja, tror jeg også. Men så da han så dig, så var det bare ikke det. Big damage. Du kan altid skyde en shockwave ned, det skader ham ikke. Så kan vi lige se, om han er der. Nej, men jeg ved ikke, hvad jeg undvære ham. Nej, det behøver du da heller ikke. Jo, så du kan bare shockwave ham ind i cirka. Jamen, så mister han sin busk, hvis jeg tager hans... Altså, hvis det er mig og ham tilbage, Snoofy, så får han vundet. Det er min teammate, det der. Eller, min reserve-teammate er det vel. Wow. Han er der. Han skal også heal. Fuck, det er mærkeligt. Og han er bare overhovedet ikke bekymret for dig. Nej, men det skal han heller ikke være. Uff. That's a lot of damage. Ja, det er ham. Ham skal vi ikke skyde. Nej, mate, det er mig fra før! Mate! Nej, det... No. Hvor er de to andre? Okay, lige dans, så kan det være, han... Jamen, det drible. Altså, men jeg slet ikke forstår den her message. Den er i hvert fald bygget til munden, da. Okay. Du kan splitte. Han er ligeglad med vores... Nej, det forstår jeg ikke. Nej, det gør han ikke. Det... Han har stort skjold. Jeg skulle lige tale det. Ej, det er vigtigt, at du kan. Det må du kunne se. Sygt tidspunkt, de begge to skal reload på. Perfekt timing. Ja, han tager HP. Er du dræbt ham med taggen? Kom igen. Ej, jeg er fandme ikke. Ikke der. Jeg ramte headshot, så jeg måtte høre ham. Ej, du heldig. Ej, det var en rollercoaster emotions. Jeg får en kæreste, eller en ny BFF, og så går han bare imod mig og skader mig ned til intet HP. For hvis han ikke havde gået imod mig der, så havde jeg vundet den. Eller så havde han vundet den, for så havde han fået winnet, hvis det var. Men, ja. Hvis I nogensinde ser en bot, og I tænker, det må være kønne, så så skal I bare være sød ved ham, så får I et win. Ja, det gør man. Hvis man har sødt outfit på, som han havde, så gør man. Kender du det, når man... Er vild med en pige. Hun er viden, man skal sige... Hvordan er spørg... eller, nej, hvad så? Jeg kan ikke huske sangen. Hvordan er en MVP-sang? Siger du, ikke? Det kunne godt regne ud, at du ikke kunne, da du begyndte at sige... Ja. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg sagde. Åh, nej. Fordi du er sådan en, der mobber. Sådan er det med MGP, så... Alt andet, det er bare ligegyldigt. Kan man smadre de der ting der? Men der er mange forvirrede mennesker, vi bare går her.
Men så kan godt være, at den ikke virker, den her. Den er bare markeret på mappet, så I don't know. Hvad her? Oh. Hun er usynlig! Hun kom her! Ej! Travel distance on foot. Det kan jeg godt. Sådan er det, når man prøver at være en kantmusen her. Jamen, det var ham, der gik og skød efter folk, der prøvede en ace. Jeg har nok en name army, ja. Han er overalt. Han er skjort. Oh fuck, okay. Og han har en laser. Hjælp mig. Hvorfor har jeg en... Hvorfor har jeg en P90? Nå, den fik jeg hende. Hun kan lide dig. Yes. I like you too, Mr. Woman. Du står og laver... en finder. Berglinder. Jeg løber lige lidt rundt her. God damn it! Okay. Jamen, jeg har en team til det. Ja, det er min, du klarer det. De er her nu. Okay, nice. Jeg er god damage på min... Op. Jeg er god damage på min pump. Nice, op med kæft. Holy shit! Kæft løber vildt! Jamen, jeg er sådan en styler. Freestyler. Rock the microphone? Ja, det er mig. Det var det. Det var meget low fuel. Jeg er naughty. Her kommer naughty. Han dytter på sin vej. Du. Her kommer naughty. Kommer bloody. Nej. Bandager. Det er sådan en crap. I ser en sted fejl. Det... Ja. Ikke pump. Den er blå. Du tostede! Ja, det var sådan lidt i panik. Det er faktisk en fejl. Men sidst skal jeg gøre, altså... Okay, jamen, det er tostede ikke mig. Okay, mig bedre. Kønne så tosti! Det er du altså ikke tænkt, at du skal fejl på det her. Ja, lidt. Found him. Han har fået chok. Shockwave der igennem. Ah, men det fungerer ikke med en bue. Jo. Du kan shockwave dig op igennem tingene. Så kan du også sidelæns. Ja, han kan ikke lige meget mere. Jeg tror sgu den flopper, den har reddet hans liv der. Det var også. Han kan ikke lide mig. Begynde at skyde den ind igennem siden og sige mig, det ikke er sådan, det fungerer. Men det gør det også, men det er svært at, sådan, at kontrollere, når man er oppe. Det er ikke på samme måde som en shockwave, man lige kan... Ja, jeg vil ikke lige... Jeg tænker, jeg skulle ikke lige choke igen, selvom det andet game, jeg ved ikke, om det var choke. Det var mere... Opeltes. Det var mere disrespect. Ja, det var det, for jeg var faktisk stukket i ryggen af en, jeg har kær. Så skal man faktisk ikke grine af sådan noget. Jeg så lidt våben, inden jeg tog en challenge. Jeg kommer til at tage dem med... Distant travel igen. Jeg tager den der. Der er stadig nogen. Der er nogen der. Nå, jamen gør du bare det. Jeg vil lige hen og snakke med ham. Så må du skyde ham bagefter. Han vil ikke. Det går ikke. Nej, vi troede du ville hen og snakke. Mate. Oh no. Det går ikke. No. Han har en shot. Han er meget lidt. Nice. Correct. Nej. Også, ja. Det gør lige, når han er ud. Jeg siger, han er correct. Ja. Så crack igen. Tak. Sådan der. Hvorfor har du fået den før mig? Jeg fik den nu. Fordi jeg løber bedre end dig, ikke? Altså. Score og goal. Jamen så bare, hvordan gør man så? Skal man bare score? Jeg blev ved med at skyde, fordi jeg ville ramme de der targets der. Nej, hvad skulle man? Wait. Hvad skulle jeg? Jeg tror, du har ret. Jeg skulle bare score og goal. Nej. Ja. Der kom en lille bord derinde. Der er indbrud. Det er meningen, man skal leave... Nej, de kommer nu! Nej! Det er meningen, man skal leave gerningsstedet, når man er færdig jo. Det var derfor, jeg lige fik med, at jeg var flugt bilen. Det er rigtigt. Han løber stadig efter. Det er ligesom zombier i Minecraft. Deres range er altså bare åndssvagt. Den ene er cracked, det er Neymar. Der kommer en anden op. Er jo Neymar, ser det ved. Jeg gør da bare noget først, altså. Den skal være sådan en, der bare vil være deroppe. Hey, mate. Jeg havde en chokke i buen. Nej, den er mit. Han skulle til at... Wait.
Den gang, ja, han skulle til i panik for at flygte fra mig, der skulle han til at skyde den her ned i jorden for at redde sig, eller sådan komme væk. Men det er da en dynamitbunder. Det er lidt dumt. Jeg går ind i. Det gør jeg ikke. Ej, vi har ham her, kønne. Åh, oh, jeg har ham ikke. She is not dead. Go a goal. Det gør vi lige først, så. De vil sætte gerne have en ud og motionere mig. Det var ikke den, jeg ville bruge. Guys. Sådan. Men du skal lige ramme targetet. Det bliver lige lidt. Nu skal jeg lige... den der også. Sådan. Så skal ud og løbe. Der ramte jeg targetet nu. Er du stolt? Are you retarget? Det er jeg. Nå, det ser jeg nu. Det er ikke mig. Run det, så gør den nu. Ja. Døg ham! Skyder han efter dig, lol. Okay, de er det mindre liv, de andre boss, har de? Nok hans mate. Get absolutely fucked. Jeg rammer ret meget godt, næsten sætning. Rammer rigtig godt med alt det her. Rammer rigtig godt meget. Hvor han skal være ind. Han skulle så være rigtig meget ind her med til gengæld. Så fik vi ham sgu. Mr. Neymar. Men jeg tænker da, at vi skal da lige se, om vi ikke kan klare noget mere. Og hvad mangler jeg så? Jeg mangler, det er stadig det andet, der det er ligegyldigt lige nu. Jeg skal score et mål med den der bold, mens jeg er Neymar. Så jeg skal ind i det sted igen. Ja, og så skal jeg... Jeg sparke bolden 500 meter, eller hvordan fanden fungerer det der? Det ved jeg ikke, hvordan det fungerer. Nå, og så skal jeg have 3 kills. Så tror jeg lidt, det er det. Og det var bare nære, okay. Det var det første kill, også som det bare var nære. Det... Ja. Ja. Jeg tror faktisk ikke, at jeg så en landhår, for en land faktisk er mega godt. Og det plejer AI så rigtig godt, føler jeg. Uha. Oh. Det var så lidt tæt på. Jeg skal ikke snakke med hende. Det behøver jeg ikke engang. Jeg skal bare lige score et mål. Vi daner. What the fuck, jeg fik chok. Okay. Fuck. Der er ikke nogen mat til. Hvad fanden? Hvad laver han her? Han står bare. Den gør der easy kill for nogen, der vil hen og snakke med hende der. Altså, det var ikke langt fra at være sandt, men altså... Holy shit. Men det var kill nummer 3. Let's go. Så mangler vi det der med den der bold, som jeg ikke lige forstår. Nu prøver jeg lige at... Nu prøver bare lige at skyde bolden lidt. Nu går sådan her. Den der sted. Og så ser jeg, hvad der sker. Oh, okay. Okay, den har et tal for 26. Jeg tror bare ikke, det er talt i lobbyen. Så jeg tror egentlig bare, at jeg skal begynde at sparke den lidt. Men jeg vil også gerne ind i zonen og finde nogle mats, fordi... Jeg har set bedre ud. Jeg kan jo lige give den et spark her. Så kan den trille lidt. Okay, det er meget bedre, når man er på et bjerg. Man bakker, så sparker ned. Så får den også lige lidt mere. Wait, det er nær, er det ikke? Jeg har bare ikke fundet at ramme. Ej, det er det ikke. Hvorfor fanden giver den så mærkeligt? Det var mærkeligt. Og igen. Ja. Og igen. Jeg vil snipe lidt med det, eller... Ja, snipe, det gør man også med bue. Ja, sådan. Let's go. Okay, så er vi faktisk klaret alt. That's very nice. Wait. Glemt. That's a negative. Hvor man har en job, jeg kunne komme her. Hvordan fanden er det? Er der en skybase eller sådan noget? Er der sådan en der? Nej, what? Hvordan fanden bliver jeg ramt? Der er ikke nogen skybase, nej. Au, da hæk. Hvad er det derovre fra? Okay, han rammer virkelig godt med den der shockwave boot der. Det var i hovedet, var det ikke? Havde jeg ikke nøj? Jo, det var i hovedet. Det var ikke død. What, han var irriterende. Han ramte mig virkelig, virkelig mange gange, ham der. Og skubbede mig, og... Var det ikke hurtigt, synes? Jo. Jo, det var det. Okay.
God skytte. Nå, jeg skal det egentlig ud og have tingene på. Åh, oh, det kan jeg også det der. Ja. Ja. Og så passer pickaxe faktisk noget bedre til. En lidt voldsom transformation det her, synes jeg. Jeg kan lige... Okay, den er ikke tørre, så nevermind. Vi er nødt til Raven. Og se, om hun ikke lige vil sælge mig en bue. Skal vi se. Unstable bow. Okay, så man kan faktisk... Når man kan se, hvad den har. Nå, okay, så det er den rækkefølge, men den starter ikke nødvendigvis med den der, tror jeg. Så det vil sige, at når jeg, hvis jeg skyder den her... Nu tager jeg lige det med. Så skulle det næste skud gerne blive en... Dynamit. Ja, så skifter den til en dynamit. Og så kan vi skyde igen. Du kan vise, der bliver nogle skud, det er fint nok. Vi vender den til... Nå, så, okay, det er ikke den rækkefølge. Det er bare tilfældigt. Man kan se på den, hvad det er. Ja, det står også nede. Der står også, at jeg har en Primal Flamebow i hånden endnu. Okay. Altså, det er et meget spændende koncept. Men der er 16 mennesker tilbage. Hvad fanden? Hvorfor gik kyllingen over vejen? Det gjorde den heller ikke, for den døde undervejs. LOL. Okay. Det er faktisk lidt synd. Sorry. Og der er 11 mennesker tilbage, og jeg har 1 kill, og mit team er 1 kill. 1-1-1-1. Ej, og slim med det. Ej, hvis det lige var 1-1-1-1-1-1. Nu er det 0-1-1-1-1-1-1. Ja. Jeg ved ikke, om jeg sagde det rigtigt antal det der før. Det gør jeg sikkert ikke. Wait, den skadede da mere den her gang, ikke? Jeg sendte ham afsted. Der er lama! Det er sgu slet ikke meningen. Min lama. Jeg har allerede glemt, hvad den skiftede. Hvad er det nu? Flamebow. Væk. Hvad er det nu? Stinkbow. Hvad er det nu? Stinkbow igen. Men den skifter ikke mellem den nødvendigvis. Den kan godt skifte sådan. Det er jo slet ikke. Ufændt. Åh, okay. Det var faktisk meget fint, det der. Tak. Jeg tror faktisk, at jeg gerne vil ind i sin bil igen. Det vil han så ikke. Hvad har du? Er det Rasses, du har her? Det er det. Altså, jeg vil gerne prøve den. Med igen, jeg har prøvet den. Men jeg tror ikke rigtig, der er nogen forsker på den. Vi stikker til den her. Nu er bare ham tilbage. Nej, 28 HP, han havde 0 kills. Oh my god. Åh, ja, altså normalt Shockwave Boo havde været bedre der. Okay, han også. Okay, men han havde så 0 kills. Det kan også være, det en bug. I don't know. Ej, det var heldigt. Der skulle være nogle tætte nogen i dag. Der var en del anden pladser og sådan lidt forskelligt, men det, sådan er det. Vi fik, hvad vi gik efter. Jeg tror ikke, man kan... Skal jeg lige se det her. Her. Bip. Der står ikke noget, man... Det er ved at klare quests, man får ham, simpelthen. Okay. Så jeg får... Måske næste torsdag... Får jeg måske ham her. Ja, okay. Fair nok. Ikke dumt. Ej, det har mange endpladser i dag. Det har været lidt ærgerligt. Den første var sådan... Det var så, hvad det var. Lige der. Havde jeg ikke par stykker? To? Ah, okay. Måske kun 3. Ja, sådan er det. Det kan ikke gå lige godt hver dag. Hvis jeg har haft en shockwave med ham der, så har jeg haft en kæmpe fordel. Men det er jo sjovt nok lige at prøve den, fordi så ved jeg ligesom, hvad den gør. Og hvis jeg løber rundt med for eksempel en flame boo eller et eller andet, eller bare en normal boo, så kunne man godt få at købe den. Men hvis jeg så ser en shockwave boo, så vil jeg personligt have den i stedet for, fordi den er så mere strong. Også at man kan gift, og man så kan sådan få en shockwave boo, men hvis det er til sidst, så skulle jeg til at skyde 3 pile af, måske mere, jeg ved ikke præcis, hvordan den fungerer endnu, før at jeg ligesom kan få en shockwave igen, hvilket, ej, det har været bedre at bare kunne spamme den.
Men sådan er det jo, ja. Hvis I kunne lide den video selvfølgelig, så må I meget gerne smide den et like, abonnere på kanalen, det vil så kæmpe stor pris på. Og så må I bare have en rigtig god dag. Hej.